Kulturchef Henning Nørbæk ved Horsens Kommune, Kulturforvaltningen, på pension marts 2013. Er det ikke lidt tidligt? Jo, det kan man sige. Der er mange modeller på det der med at gå. Det jeg trænger til, tror jeg aller først og fremmest, det er, at jeg vil gerne prøve at have fri. Det er ikke noget, jeg har beskæftiget mig rigtig meget med i mange år. Så nu skal det være fri, og så skal vi se, hvad det kaster af sig. Yeah. Ja. Lad os tage en lille tur ned ad memory lane. Hvorfor valgte du Horsens i 1987? Horsens boede jeg i forvejen. Jeg var lærer på Banklærerskolen på en dejlig åbenplanskole, som var startet midt i 70'erne. Et drømmested at komme ind, og det var det også i nogle år. Ja, og så dukkede der noget spændende op i 87. Det blev moderne rundt omkring i danske byer for kulturkonsulenter. Sådan en skulle Horsens også have, og samtidig så skulle han så være den kommunale koordinator for et landsstævne, som kom lidt senere, nemlig i 1990. Så det var, ja, allerede på det tidspunkt var det et drømmejob. Nå, jeg troede egentlig, det var sådan, du så det som Horsens, den var lidt nede i sokkeholderne på det tidspunkt. Jeg troede, du så det som, at det bliver sgu et nemt job. Der er ikke så meget at gøre. Jeg hører så til dem, som altid har syntes, Horsens var en dejlig by. Også i 70'erne. Som mange andre horsensianere havde det på den måde, at vi havde det dejligt i byen, men vi mærkede også, når vi kom ud omkring, at der var andre syn på Horsens end vores eget. Og det var ikke nær så spændende som det at leve her. Dårlig image havde vi jo. Der kommer et stærkt byråd ind i 1982, og sammen med erhvervsfolk og sammen med gode folk i idrætsliv, så bydes det ind på og bede om landstævnen i 1985 allerede. Og det tabte man. Man tabte til Odense. Og så gjorde man noget, der var vældig, vældig uhorsensiansk. Hvor horsensianerne ellers, når der var nederlag, og dem var der mange af op igennem sidste århundrede, så bøjede man normalt nakken. Det gjorde man ikke her. Men man sagde, og heldigvis for det, vi prøver lige igen, og kommer med en endnu bedre ansøgning, og kommer endnu stærkere frem. Og så vandt man landstævnet, og fik det tildelt i 1990. Det var sejt. Hvordan var det? Det var første gang, der var et rigtig stort arrangement her i byen. Det var det første rigtig store, ja. Og det var der meget blandede holdninger til. For at sige det mildt, meget blandede holdninger. Der var nogle ganske få, og der kommer min hukommelse ind fra 87, hvor jeg møder mange, der skal beskæftige sig med det her, som har holdninger til det. Der var rigtig mange i Horsens, der mente, at det var en forrygende dårlig idé, vi skulle have et landstævne. Alene af den grund, at det kunne vi nok ikke klare i Horsens. Det var vi ikke dygtige nok til. Vi var vant til at få tæv og nederlag. Og gå i små sko. Ja, måske. Så det skulle vi holde os fra, var der mange, der mente. Men der var heldigvis også en god kreds, som var klar til at give den en ordentlig skalle. Der var allerede meget dengang, der skulle arrangeres i forbindelse med vores stadion. Der var jo noget nedslidt, kan jeg huske. Ja, det var rigtig grundigt nedslidt den dag. Det var der en del ting, der var. Man gik i gang og med krum hals. Fik jo også en ny hal i byen på grund af landstævnet. Så parkhallen, det var en del af dealen med de landsorganisationer, der arrangerede det. Så det blev fornyet også i forbindelse med landstævnet. Og Margrethe sad og røg på kamelerne ude på græsset. Ja, hende var der lavet en speciel tribune på. Vi havde jo ikke rigtig sådan store, stærke tribuner dengang, så der var lavet meget specielt til lejligheden, sådan det kunne være de her 25-26.000 publikummer. Ja. Men ja, dronning Margrethe var heldigvis til stede. Ja. Men man kunne allerede øjne Horsens Kommunes og kulturens, hvad skal man sige, tæft for det der, for jeg kan huske, der var bygget en fantastisk ting op over hegnene, sådan hvor man gik ind af sådan en mærkelig bro eller sådan noget, ikke? Jo, det er rigtigt. Deltagerne, der blev bygget en stor bro over fra træningsbanerne, de gamle træningsbaner, og sådan en stor flot bro ind over publikumspladserne, ind over ståpladserne, som det var dengang. Ja. Sådan at man kunne komme anstændigt ind på plænen. Ja. Fantastisk. Så kan vi gå lidt videre til middelalderfestivalerne. Hvordan opstod ideen med, at Horsens skulle have en middelalderfestival? Ja, langt tilbage, eller lang tid før det egentlig blev det. Da landstævnen var blevet en succes, tror jeg godt, vi kan tillade os at sige, også på lokalt niveau, men også nationalt. Der var der rigtig mange, som fik, skal vi sige, blod på tanden, og bankede på de politiske døre og spurgte, hvad så? Hvad er det næste?
Men det var der ikke rigtig plan om, fordi man ville jo lige se, hvordan det her landstævne gik. Men der var en museumsinspektør i byen, dengang det hed Ole Sjøring. Han fik den, skal vi kalde det, næsten lodrette ordre. Det ville være rigtig godt, Ole Sjøring, hvis du fandt et købstadsjubilæum meget hurtigt. Og der var så købstadsjubilæum med masser af kulturaktiviteter i 1992. Og en af de aktiviteter, det var på byens fødselsdag, nemlig 29. november. Der blev lavet et lille middelaldermarked, fordi så skulle vi så fejre vores fødselsdag, og vi startede som købstad, fik vores privilegier i 1442. Så vi lavede et lille middelaldermarked op på Søndergade, som blev en gevaldig succes. Og der blev kimen lagt til det. Så da Vagn Ry Nielsen, vores daværende borgmester, var kommet til i 94, så var Vagn Rys melding, det er fint, nu har vi været ude på købers marked, fået landstævnen, vi har haft købstadsjubilæum, vi har haft Europæade, en folklorefestival i 93. Nu skal vi finde vores helt egen niche. Og det blev så til middelalderfestivalen med start i 1995. Og som et prøveår, men det blev meget hurtigt besluttet, at det skulle være en årlig tilbagevendende begivenhed. Var der ikke en fantastisk masse logistik omkring det der middelalder for første gang? Jo, også fordi vi satte os jo selv en lidt interessant opgave ved, at lige netop den festival, den skulle være lige nøjagtigt der, hvor den gamle middelalderby Horsens lå. Og det var jo lige midt på vores hovedstrøg, Søndergade. Det ville have været meget, meget nemmere at lave en festival ude i en park eller ude på en mark. Men nu blev det den svære udgave, så der var mange, der skulle spille med og sige ja og så videre, for at det kunne lade sig gøre inde i en midtby, som jo også skulle slukkes med hensyn til det elektriske lys og så videre. Så har vi noget, der hedder HNT, også kaldet Horsens Ny Teater. Det fik også en eller anden ret vigtig betydning for Horsens kulturen. Kolossalt. Det blev jo, er stadigvæk, og blev meget hurtigt byens hus, da det startede ud i 1991. Vi får så alle sammen huset, hvor man mødes til store og små kulturarrangementer med nationale internationale stjerner og med også mange lokale arrangementer. Det bliver omdrejningspunktet op igennem 90'erne, det hus. Og der kom en ret vigtig person, en Frank Panduro. Ja. Er Frank Panduro en modig mand, eller bare en cool købmand? Han er en modig mand. Han sprang jo fra at være skiltemager til at blive teaterdirektør i 1991. Det var der ikke rigtig mange, der havde set komme. Jeg tror heller ikke, Frank Panduro havde tænkt så meget over det, at han skulle ende der. Men han sprang jo ind i den rolle, og der så kender alle historien med den kolossale succes, de udvikler sig til. Også før det bliver de store koncerter. Altså det Horsens Ny Teater bliver vores fælles samlingssted på kulturområdet. Men det var da trods alt ham, der formåede at få Bob Dylan til byen. Det var det. Det havde man aldrig troet muligt. Nej. Det er det, der bliver det første rigtig store gennembrud. Man kan sige, vi har landstævnen som det første gennembrud, hvor vi får mere selvtillid i Horsens, tør noget mere, og det afspejler sig også op igennem 90'erne. Det næste store gennembrud, det kommer så med Bob Dylan i 2000. Nej, den havde man ikke set komme, og slet ikke journalisterne i Danmark. Journalisterne havde jo en meget bestemt holdning til Horsens. Horsens var et sted, man ikke skulle komme. Horsens var kriminel, den var grå, den var kedelig, og hvad den ellers var, og så havde den et stort, grumt fængsel. Og det var journalistens syn på det. Så for journalisterne især, måske, var det et chok, at der lige pludselig var et match, der hed Bob Dylan og Horsens, så de myldrede hertil. Så da Bob Dylan spiller i maj måned 2000, jamen der er der 200 journalister til stede ud af de 560, der var i salen. Og de har alle sammen købt deres egen billet helt selv. Og mange af dem havde været der i månederne inden for at se, hvad var det for noget, det der med Horsens og Bob Dylan. Bob Dylan havde jo sådan en, han spillede i Roskilde og til nød i København. Og nu er det altså Horsens. Det, de så opdager, da de kommer over de måneder, det er, jamen halløjsa, Horsens er jo en helt almindelig, pæn og ordentlig dansk provinsby, ligesom de andre provinsbyer, man godt tør komme i. Og det ændrer billedet på Horsens, og så bliver der det her helt specielle, at derfra starter Horsens' nyere musikhistorie, kan man sige. Ja. Så går vi lidt videre til et forum Horsens, som er lige pludselig turbank op. En ny sportsarena.
som fik stor betydning for HH, altså Horsens håndboldklub og Horsens idrætsklub, basketdrengene. Og så blev det også et nyt koncertsted og et sted for store konferencer. Hvordan ser du den som skridt på vejen? Jamen meget vigtigt, fordi det var næste step for Horsens, fordi koncerterne udvikler sig, idrætslivet udvikler sig. Frank Pandur og Musikforeningen Ejgils arbejder med stadig større navne, hvor der er behov for større rammer end Horsens Ny Teater. Og samtidig så bliver man stærkere og stærkere i vores idrætsklubber. Så det, man kan sige, det er sådan en helt naturlig, men også modig beslutning at bygge et Forum Horsens, som så står færdig i 2004. Og Forum Horsens har jo haft kolossal betydning siden, både for idrætten og for kulturområdet. Noget andet, der egentlig nok også har en stor betydning og en vis respekt ude i landet, det må vel være vores museum, eller vores museer. Ja, vores museer. Ja. Hvor vi har et specielt museum som Industrimuseet, specielt på landsplan. Og så har vi siden 1985 fået opbygget en fantastisk samling af de unge vilde over på Claus Hagedorn på Horsens Kunstmuseum. Og det tredje museum, som så rigtig er brudt igennem, kan man sige, jamen det er jo her for nylig med Fængselsmuseet ved Horsens Museum på fængslet. Flytter det op på fængslet permanent på et tidspunkt, eller hvad? Horsens Museum? Ja. Det ved jeg ikke. Altså indtil videre, så er det Kulturhistoriske Museum på Sundvej, og så Specialmuseet, kan man kalde det. Fængselsmuseet er jo selvfølgelig på fængslet. Ja. Så kommer den næste rigtig store ting. Det er Paul McCartney. Inden Forum Horsens faktisk er bygget færdigt, der entrerer man med Paul McCartney op på den gamle idrætspark. I den gamle idrætspark. Hvordan fanden turde man det, havde jeg sagt? Jamen, det var igen selvtilliden i Horsens, selvfølelsen, blev større og større, og det gjorde kompetencerne også ved de ting, der var blevet opbygget med festivaler og koncerter frem til 2004. Så skulle Horsens videre, og det skulle Horsens jo, jamen så var det næste step et stort udendørs koncertnavn, og det skulle være et verdensnavn. Der havde vi haft David Bowie og Robbie Williams med flere, men det var helt naturligt. Så måtte man derop, og det endte så med 8. og 9. juni 2004 med McCartney over to aftener. Det var også noget af et gennembrud, kan man roligt sige. Hvordan med logistikken? Nu snakker vi om virkelig stor logistik med masser af parkering rundt omkring og masser af shuttlebusser og sådan noget. Hvordan søren? Nu snakker vi stor logistik, ja, men vi snakker også en by og en kommune, hvor der er rigtig mange parter, der rigtig gerne vil give en skæv til samarbejdet. Så foreninger, frivillige, politi, hjemmeværn, brandvæsen, teknikere osv., de er jo med lige fra starten. Altså man vil simpelthen så gerne det her, man vil videre. Vi vil alle sammen gerne videre med Horsens. Så vel var der logistik udfordringer, men nemt blev det jo af, at så mange ville det samme, og virkelig gik i takt, når man skulle frem mod en deadline. Men vi stopper jo ikke der, fordi vi skal jo have vendt vores fodboldbane om, så lige pludselig så finder man på, nu skal vi have Kasse Arena. Hvilken betydning fik det så? Jamen, vi kan jo se det i de imagemålinger, vi laver, hvor kolossalt vigtigt det er, at en by, der vil noget og vil regnes for noget, har et Superliga-hold. Og det får vi jo i 2005, og der spiller AC Horsens jo på den gode gamle bane. Men sammenholdt med, at man gerne vil noget med Superligaen, som skal have ordentlige rammer, sammenholdt med, at man også gerne vil endnu længere opad på koncertfronten, jamen så er det igen, synes jeg nok, et modigt byråd, den her gang med Trøjborg i spidsen, som siger, nu skal vi have ordentlige rammer, både til fodbold og anden idræt i øvrigt kunne det være, og til koncerter. Så der får vi et fodbold- og koncertsted. Du har selv været lidt til sport en gang, har du ikke, eller er du stadigvæk det? Åh, det er sådan lidt blandet med lidt tennis og næsten ingen golf og... Men tidligere. Du er involveret lidt i Horsens håndboldklub? Meget, ja. Rigtig meget. Spillede du selv håndbold? Nej, jeg spillede ikke selv håndbold. Men du havde måske nogle familiemedlemmer, der Men jeg synes, det var fascinerende at arbejde med de børn og unge i håndbolden også, som jeg arbejdede med i skolen. Så, og det sammenholdt med, at det kunne være spændende at være med til at føre en håndboldklub op i øverste liga, gjorde nok, at jeg begyndte at interessere mig for det. Og vi endte jo i første division. Det var det. Med pigerne. Ja. Og HIC, de ligger jo også helt i top. Fantastisk.
Og det kunne måske godt skylde lidt Forum Horsens for eksempel, må ikke? Jamen, jeg tror da bestemt, at gode rammer, det betyder noget for, ikke kun for udøverne, det betyder også noget for publikum, og publikum, det betyder igen noget for kvaliteten på banen og så videre. Så dejligt med det. Så man da også ned på kajen til royal besøg ved Gardernes 100-års jubilæum. Det var da også noget helt andet med stor security og sådan noget der, eller hvad? Ja, i de seneste år har vi haft nogle regentpar besøg. Vi har faktisk haft en hel del siden starten af 90'erne. Og, jamen altså kulturafdelingen, som jeg arbejder i, udvikler sig til at være en lidt anderledes kulturafdeling end i andre byer. Man kan sige, at halvdelen af kulturafdelingen er nærmest et eventbyrå, hvor man er med til at lave de store koncerter, hvor man laver festivalerne i byen, men hvor man også kan springe ind og lave andre ting. Det kunne være et EU-formandskab, man spiller med på, og det kunne så også være, som du siger, regentparbesøg. Så det er helt naturligt, at det også bliver placeret i kulturafdelingen. Horsens kan bare det hele. Horsens kan rigtig meget. Hvad laver en kulturkonsulent, og hvad laver en kulturchef? Jamen, en kulturchef i hvert fald, som jeg har været de seneste mange år, kan man vel sige, står i spidsen for mange ting. Altså samler de gode kræfter. Han sidder bare på sit kontor, eller hvad? Nej, det er ikke modellen i Horsens i hvert fald. Altså, der er fornøjelsen også, at der har byrådet gennem mange år givet ham lov til at være den, der også bevæger sig rigtig meget ude omkring og i samarbejde med rigtig mange parter i byen, og som end også uden for byen. Nu nævnte du selv EU-formandskabet, som vi også lige fik tiltusket os under stor samarbejde med hoteller og Forum Horsens og så videre, der er fantastisk, og lyserøde cykler, jeg ved ikke hvad, fantastisk arrangement. Kulturforvaltningens status, også tænker jeg på sådan fra de bevilgende myndigheder, den har vel ændret sig noget gennem tiden, eller hvad? Ja, det tror jeg godt, man kan sige, fordi det har jo også, på landsplan har der været stor udvikling i kulturområdet op igennem 90'erne. Og oven i det, der kom det så det, at Horsens i den grad satsede på kulturområdet og store begivenheder. Så det lille bitte idrætssekretariat, som jeg startede i 87, jamen det er jo så udviklet til at være en ret stor og stærk afdeling, der kan vi sige, kan lidt af hvert. Det blev ikke lige sådan en tilbagelænet tilværelse, du fik der. Nej, heldigvis for det. Ja. Nu skal du så være med til at implementere Middelalderfestivalen, har vi hørt, efter at du er gået af, op på fængslet. Ja. Hvordan bliver det under de der forhold? Jamen altså, fængslet, det er jo den store, store drøm, at det nu er der. Og det er jo faktisk lige netop der, hvor de andre ikke kan fange os. Fordi der er kæmpemæssig konkurrence mellem byerne, og vi ved, hvor meget det betyder at have et stærkt kulturbrand og et oplevelsesbrand. Og koncerterne, jamen det er der jo efterhånden rigtig mange, der gerne vil lave. Men der, hvor vi ikke kan efterlignes, det er med fængslet. Der er faktisk ikke ret mange, der har sådan et stort, fantastisk fængsel. Og slet ikke stående tomt i hvert fald. Så nu er det kulturinstitutionen fængslet, og så er det med fængselsmuseum, og det er med konferencer og kurser og koncerter. Og så er det simpelthen så naturligt, at vores middelalderfestival også skal derop. Ikke mindst fordi store, stærke sager kræver også fornyelse indimellem. Og derop, ja, vi har fængslet, men i... Når det bliver en illusion, en middelalderillusion, jamen så er det en middelalderborg, der står der. Og den stærke fængselsmur, jamen det bliver bymuren omkring den gamle by. Så det er en ren gave til middelalderfestivalen. Så danner der sig et spørgsmål i mit lille hoved. Hvordan kan du holde ud og stoppe her midt i den her kulturelle optur? Jamen, det er jo heller ikke sådan noget, man gør fra dag til anden. Det er måneders overvejelse, fordi... Det er noget svært at slippe. Det er et dejligt firma at være med i. Det er vanvittigt mange gode samarbejdspartnere, jeg har. Men på et eller andet tidspunkt skal det også være slut. Jeg bliver 62, og ja, jeg tror godt, man kan sige, at jeg trænger til at have lidt fri. Nu har du faktisk været med til at slide i hvert fald tre borgmester op, og den fjerde er på posten nu. I mere end 25 år har du haft 25 år, så blandt andet. Jo, jeg startede her i 87, og jeg er på 26. år, ja. Ja. Men du virker jo ikke sådan særlig udbrændt. Er det nu, du skal stoppe?
Det er lige nu, jeg skal stoppe. Det kan du er ikke godt... sådan en, der siger med, der kommer lige et comeback? Nej, ikke et comeback, men det kan da godt være, at der er nogle små opgaver, nogen vil have mig til at løse sådan i de kommende år. Det kan da også godt være. Det kan da også godt være, jeg vil det. Nu kigger jeg lige på, hvad der sker med mig selv her i de kommende måneder. Den stilling, du har bestrædet nu i lang tid som kulturchef, dem har jo nok ikke været en af de mest kedelige jobbeskrivelser på Horsens Rådhus. Du må have mødt en fantastisk masse spændende mennesker og sådan noget. Er der nogle særlige, du husker sådan? Det kan blandt andet være scenekunstnere, sportsfolk, frivillige, arrangører og alt muligt. Jeg tror nok, man kan sige, det jeg tænker på med sådan en rigtig stor varme, når jeg kigger baglæns, det er de mange frivillige. Altså man kan snakke, og det gør man bestemt også, individualister og dem, der står i spidsen for ting, de havde ingenting været i Horsens, uden dels de rigtig mange frivillige, og dels de mennesker i mange forskellige andre positioner, jeg har nævnt politi og teknikere og forretningsfolk, som giver en skæv til det hele. Uden dem havde det været helt umuligt. Er der en eller anden særlig kulturel begivenhed, du har været med i, som har en eller anden sær status hos dig? Ja, der er to. Hvis jeg må nævne tre, så vil jeg også sige, altså landstævne, det var mit første barn, om man så kan sige. Så selvfølgelig står det stærkt i 1990, også fordi det bliver det første gennembrud. Det andet er i et helt andet format, kan man sige, men lige så smukt og dejligt. Det var da vi fik komediehuset til Horsens, med alt hvad det her præsteret. Altså de små, fantastiske forestillinger, der laves af børn, som er opdraget i komediehuset, og som kan deres kram og nu bliver instruktør, det kan gøre mig rigtig varm. Og så den tredje store, nok også fordi Frank Mandur og mig nok aldrig har været så nervøs, jamen det var da vi stod op bag ved Rolling Stones op på deres scene op på tredje sal og kiggede ud over de der 85.000 mennesker, vi har fået slæbt ind på træningsbanerne i Horsens. Sådan tre begivenheder, de ser godt fast. Ja, det var vildt. Det var vildt, ja. Og Madonna var også halvvild og... Ja, det var 10 R.M. dage. 10 dage, altså Madonna, Stones og Middelalderfestivalen, det var 270.000 publikummer inden for 10 døgn. Det er der i hvert fald også nogle af mine kolleger her i huset, der ikke sådan glemmer lige med det første. Der er også en anden ting, nu vi snakker om mange publikummer, den har vi sådan gået lidt let henover, men det var Giro d'Italia. Mm. Det var da heller ikke et helt kedeligt arrangement. Det er, nu har jeg nævnt mange af de store arrangementer, der har været deroppe igennem de sidste mange år. Men det største organisatorisk, det er jo Giro d'Italia. Det er, når verdens næststørste cykelløb kommer til en by og til et område, så kræver det simpelthen så mange ressourcer. Men man faktisk ikke tror på det, når de bare kommer trillende der et par hundrede mennesker på en cykel og ruller over en fred på et tidspunkt. Det var gigantisk. Og det var jo også sådan et nybrud, kan man sige, med, jo, vi er jo kendt for koncerter, vi er jo kendt for festivaler, og så lige pludselig, så hopper vi over på en helt anden bane. Det var godt gået af Jan Trøjborg. Ja, og byen. Ja. Jeg har selv været vidne til det, og har hørt, at du har været ude og holde utrolig mange foredrag om udviklingen i Horsens. Er det så noget, du skal fortsætte med, måske? Ja, det kunne godt være sådan indimellem, men nu skal der også nye kræfter til, som skal fortælle din videre historie. Altså det, vi skal snakke om nu, det er baglæns. Det, der er meget mere interessant, det er, hvad der skal ske i forlæns. Så der skal jo nye til at fortælle historier om, hvad der er sket lige for nylig, og hvad man vil fremadrettet. Men der er der nogen foredrag i kalenderen, ja. Det kunne også lige ligge til højre benet og skrive lidt om din tid med kulturen i Horsens. Ja, men nu har det tror jeg nu ikke, jeg sådan lige vil gøre. Med det første, men Horsens Kommune har jo lige udgivet en bog, som fortæller faktisk om de sidste 25-30 år, Horsens fra fængselsby til oplevelsesby, og den beskriver egentlig meget godt den der kæmpe store imageændring, der er sket, og den store ændring, der er sket med horsensianernes selvtillid. Så bogen er nærmest skrevet. Det var ikke rart at høre. Nej, men jeg vil sige, jeg er spændt på at se, hvad du egentlig kommer til at beskæftige dig med fremover og sådan noget. For jeg tror ikke lige, du kommer til at ligge på den lade side på en eller anden måde. Nej, det er jo spændende. Især når man nu har kræfterne stadigvæk.
og ildsjæleriet, så er det selvfølgelig spændende, hvad de næste år bringer. Jeg vil ønske dig held og lykke med resten af dit liv. Tak skal du have. Tak skal du have. Thank you.